Er du træt af kedelig havregrød til morgenmad? Denne opskrift viser en alternativ proteinhavregrød. Du kan sætte dit eget personlige præg på grøden ved at tilsætte den smag af proteinpulver, du selv har lyst til. Til opskriften skal du bruge finvalset havregryn, æggehvide, vand og proteinpulver af valgfri smag. I denne opskrift vil vi bruge chokoladeproteinpulver. Start med at hælde havregrynen i skålen og tilføj 150 ml vand. Stil skålen i mikroovnen ved 600 watt i 2 minutter. Tilføj de sidste 50 ml vand og rør herefter rundt i grøden. Stil skålen i mikroovnen igen ved 600 watt i 1 minut. Tilføj æggehvide og rør rundt i grøden. Tilføj til sidst proteinpulver og rør igen rundt i grøden. Lad herefter grøden køle ned i et par minutter. Velbekomme.